Her ses vores super soft silikonetape. Det er en kirurgisk tape til ekstra følsom og tynd hud. Derudover er klæbemidlet blødere end mange andre traditionelle klæbemidler. Hvis du har fået sat tapen forkert, kan den genklistres op til flere gange under samme behandling. Tapen er rigtig god, da den ikke trækker i hudens hår, når du f.eks. løfter øjenlågene eller når du aftager tapen igen. Tapen er fremstillet af et blødt materiale, netop så det minimerer risikoen for at genere kundens øjne. Du kan løfte øjenlåget med tapen ved forsigtigt at trække huden opad. Vi rådgiver alle begyndere til at udføre denne procedure for at skabe en nemmere adgang til vipperne. Dette gøres ved at løfte med et lille stykke tape, som ikke må overskride linjen af øjenbrynet. Det vil nemlig forhindre øjenlågets løse hud i at skygge for vippernes bund.